Jeg er så træt af, at du aldrig er hjemme, og når du endelig er hjemme, så hjælper du aldrig til eller er til stede. Du er også bare efter mig hele tiden. Jeg er skide træt af det. Jeg siger til dig, at nu er det slut. Nej, stop med at skændes. Nu går jeg altså, og jeg har forresten også fundet en anden. Det kan du da ikke. Hvad med os? Nej, stop, I må ikke skændes. Jamen så gå og hold dig væk og lad være med at komme tilbage. Nej, mor, det må du ikke. Far, kom tilbage. Mor, skal jeg ikke i børnehave? Ti stille og gå ind på dit værelse. Mor er ked af det. Jeg trænger til at være mig selv lidt. Jamen, mor, jeg er sulten. Ti stille, sagde jeg. Store svin, så har han allerede sendt skilsmissepapirerne. Mor, du må ikke gå i seng. Mor. Far, hvor er det dejligt at se dig. Mor ligger bare der og sover. Kom skat, vi går. Jeg går aldrig fra dig igen. Det lover jeg. Far, jeg elsker dig.